Kom lidt herhen, Esther. Du spurgte mig før, hvem jeg synes, der havde ret. Du eller far. Det havde naturligvis du. Hørte du ikke at spørge om. Når jeg svarede undvigende, så er det en grund, som du må kunne forstå. Selvom du selvfølgelig ikke lige kan føle det samme som mig. Far og mor er gamle. De har intet andet end hjemmet her og os børn. Og hvad man til nød kan gøre, når man er alene, det kan man ikke gøre, når der er en fremmed til stede. For far er mig en fremmed. Der en fremmed, der bedt her. Sådan er I. Sådan er I. Det ærgerede også mig før, da du sagde, sådan er I. Og ligesom om vi ikke var helt der så gode som visse andre.